Men er du sådan sikker på, at vi må gå derind? Ej, altså nu har de givet os koordinaterne på fucking Google Maps, og jeg gider ikke. Nu har vi gået hele vejen herud. Ej, men det ligner altså stadigvæk privat ejendom. Ej, seriøst. Nu skal du tage dig fucking sammen. Ej, jeg gider ærligt ikke det der. Altså, du er ligesom dem alle andre. Altså, du gider ikke en fucking skid. Nu skal vi op og fucking vise dem, at vi har været der. Ej, det er så fint, så gør vi det. Altså. Ej. Det er simpelthen for klamt, det her. Jeg bliver så lige nødt til at filme det. Det er fandme en brugt kælling, der har boet her. Det må du da godt nok sige, var. Så er vi sgu kommet herud. Ja. Prøv lige at se den der. Fuck, der er mørkt. Find noget lys. Nå. Det må være den her. Køleskab. Man skulle næsten tro, at der var nogen, der boede her. Bliver du ikke helt bange, Lykke? Altså, så du også lige det der? Hvad? Altså, jeg sværger, der stod lige ind i Slap nu af. Ej, hvem skulle nogensinde være her, Lykke? Altså, du kan se det forladt. Der har ikke været nogen i 100 år. Der er jo ikke noget galt. Det er fint. Nej, fordi jeg tager ikke engang. Skal vi gå videre? Ja. Ej, kom nu. Du kan ikke komme i dårligt humør nu. Vi går. Ja. Selina, prøv at magte altså ikke det her lige nu. Selina. Altså, kan vi ikke bare tage hjem? Hvad laver du? Hvad? Det er sgu da sjovt. Du blev fucking forskrækket. Ej, Selina, det er simpelthen for meget. Nej, ærligt, nej. Lykke, det var bare for sjov. Lykke. Hallo. Lykke, det var bare for sjov. Jeg gør det ikke igen. Lad nu være med det der. Fuck. Hvad? Min telefon. Hvad? Den ligger jo ligesom stadigvæk derhenne, ikke? Okay. Ja. Det er jo ligesom lidt din skyld, ikke? Fint. Henter den. Hold nu fucking kæft. Altså helt ærligt. Ved du, hvorfor jeg var den eneste, der gad herud med dig? Der er ikke nogen, der gider at tage sig fucking af dig, når du er sådan her. Du har hele tiden brug for nogen. Hele tiden. Sværere var det ikke. Ja. Men når jeg giver den, så er vi altså kvitt. Så er vi gode venner igen. Okay? Og så skriver den. Det er som om, den sad fast i det. Den sad fast i et eller andet. Lykke, hvad har du gjort? Det var dig, der lukkede døren. Jeg forstår godt, at jeg har været nederen i dag. Altså, hvorfor er det, du altid skal være så fucking bange? Ej, hvad fuck er det? Lykke, seriøst. Vi bliver nødt til at komme ud herfra. Jeg gider ikke mere. Jeg vil gerne hjem nu. Nu går vi. Vi går tilbage. Altså... Ej, hold nu kæft. Ej, Lykke, slap af. Lykke, hvorfor er det, at du ikke siger noget? Hvorfor er det, du ikke gør noget? Lykke, vi skal ud. Ej, hold nu fucking kæft. Jeg vil gerne tilbage. Hvorfor er det, du ikke gør noget? Vi skal ud herfra. Vi skal ud, Lykke. Det er seriøst for barnligt, det her. Vi skal ud. Vi skal ud nu. Lykke, altså, du skal tage dig sammen. Seriøst. Lykke!
helt ærligt, altså, vi skal finde et eller andet til at komme ud med. Lykke, den åbner ikke. Lykke! Vi skal ud herfra, ja!